vise dig, hvordan Masterpiece New Palette Cappuccino ser ud. Det, som der er særligt ved denne her palette, det er, at det er alle sammen brune toner, men som er i kølig farve. Og der er de helt sarte farver, så du kan lave sådan en helt flot, sart kontur til sådan en rigtig fin hverdagsmakeup. Og så kan du faktisk komme op her og lave rigtig flot smoky eye i de mørke farver. Så findes der matte farver, og der findes shiny, metalliske farver. Så du kan faktisk lave alle look med den her palette. Thank you.